Mit navn er Lasse Viberg. Jeg afsluttede min MBA-uddannelse sidste år, 2007, på Handelshøjskolen, Aarhus Universitet og Syddansk Universitet. Jeg arbejder til dagligt som Associate Director i Nycomed-koncernen, som er en globalt opererende medicinalvirksomhed. Jeg har gjort det klart for mig, hvilke ønsker og hvilke krav jeg havde i forhold til både MBA-uddannelse og uddannelsessted. Og jeg havde undersøgt både markedet i ind- og udland for MBA-uddannelser, og den uddannelse, der matchede bedst i forhold til mine kriterier, det var MBA-uddannelsen, der udbydes i samarbejde mellem Handelshøjskolen, Aarhus Universitet og Syddansk Universitet. Mine ønsker og krav gik i flere retninger. Helt overordnet så handlede det om baggrunden for hvorfor jeg tager en uddannelse som MBA. Det handlede om personlig udvikling for mig. Det handlede dels om ønsket om karrieremæssig progression, og dels om ønsket om faglig opkvalificering på et højt internationalt niveau. Og på den måde der mødte den her MBA-uddannelse min krav. Det internationale aspekt på en MBA-uddannelse er utrolig vigtigt for mig. Jeg har i mange år arbejdet i internationale virksomheder, og på den måde er det vigtigt og afgørende for mig, at uddannelsens indhold også er bygget op og orienteret internationalt. Min hverdag den er i forvejen meget multikulturelt orienteret, så jeg får rigeligt indfriet den del af det. Så 27 nationaliteter på et hold er ikke i sig selv et succeskriterie for mig, men i høj grad det indhold, der er på MBA-uddannelsen. Derudover var det helt afgørende for mig, at selve MBA-programmet var af typen klassisk krævende MBA med kernefag inden for internationale erhvervsøkonomiske områder og fokus på general management, da det på eminent vis overbygger mine kvalifikationer, som jeg allerede har. Obligatoriske fag, som er solide erhvervsøkonomiske discipliner, havde jeg nogle utrolig interessante valgfag, som blandt andet inkluderede strategisk brand marketing, international markedsudvikling og supply chain management. Meget, meget spændende fag. I tillæg dertil, der supplerede jeg med et ekstra valgfag fra en anden masteruddannelse omkring forandringsledelse og forandringskommunikation, som er meget relevant og aktuelt for mig. Og det var utroligt berigende. Allerede fra mit første møde med Syddansk Universitet og MBA-uddannelsen fik jeg mine høje forventninger indfriet. Det var tydeligt med de professorer og undervisere, der i øvrigt var tildelt uddannelsen, at der var tale om meget kompetente folk, og det var et billede, som man mødte igennem hele uddannelsen. Så det var meget positivt. Derudover så var det også meget klart hurtigt, at der var tale om en forskningsbaseret uddannelse. Vi fik indslag og temaer fra forskningens frontlinje inkorporeret i undervisningen løbende, så det var utroligt positivt. Det internationale islet var manifesteret gennem vores litteratur og det indhold og det fokusområde, der var på selve uddannelsen. Selve forelæsningerne foregik både på dansk og på engelsk, og vi havde foruden de faste tilknyttede professorer og lektorer, havde vi gæsteforelæsere inden for erhvervsretslige område, inden for erhvervspsykologiske område, og vi havde meget spændende gæsteforelæsning fra en amerikansk professor i strategisk sourcing, som er meget interessant for mig, fordi det er en del af min hverdag, så det var meget nuanceret og meget spændende. Jeg synes, der var en god balance mellem forelæsninger, cases og gruppearbejde. Koblingen mellem teori og praksis oplevede jeg faktisk utrolig positivt, fordi at universitetet havde valgt at koble på flere fag 2 undervisere per fagmodul. På den ene side en professor, som præsenterede det teoretiske stof, og på den anden side for eksempel i strategi en seniorkonsulent fra en af verdens førende konsulenthuse, som applikerede teorien med praktiske eksempler, og det var et utroligt stærkt team, som gav også nogle gode, skal vi sige, diskussioner efterfølgende, hvor vi kunne både snakke teori og samtidig bygge det op omkring nogle praktiske eksempler. Studiemiljøet er overordnet karakteriseret ved, at der er tale om voksne mennesker. Det er mænd og kvinder, veluddannede, ambitiøse, midt i deres karriere. Det er jo ikke nyslået 3. G'er, som sidder på skolebænken, og det betyder også, at der er en stor viden allerede i klasselokalet, inden undervisningen starter. Eksamensforløbet var en spændende proces, også en meget hektisk proces.
Først og fremmest så var der tale om en nuanceret afprøvning af vores færdigheder. Det kom til udtryk ved forskellige eksamensformer. Vi havde klassiske 4 timers skriftlige eksamener, vi havde mundtlige eksamener, vi havde take-home-eksamener, hvor vi fik 24 timer til at løse en lidt større opgave. I øvrigt en eksamensform, som jeg holder meget af, fordi den minder utrolig meget om den hverdag, jeg lever i. Derudover havde vi selvfølgelig et større projekt i form af afhandlingen og den dertilhørende mundtlige eksamen. Som nævnt et meget hektisk forløb til tider, men lidt afhængig af, hvordan eksamenerne lå, men også meget nuanceret og afvekslende, både på grund af, at det var forskellige eksamensformer, det var naturligvis forskellige fag, og det var også forskellige lokationer. Overordnet har den indfriet det formål, jeg havde med at tage en MBA. Den har udviklet mig personligt, både i forhold til karrieremæssig progression og i forhold til faglig opkvalificering på højt internationalt niveau. I slutningen af studiet blev jeg hentet til en af medicinalindustriens mest attraktive virksomheder som Associate Director og arbejder med det globale som del af mit ansvarsområde til hverdag. Foruden de helt overordnede ting har jeg udviklet mig både horisontalt og vertikalt og som prikken over i fået et virkelig godt netværk til mange ledere i forskellige brancher. Det var afgørende for mig, at universitetet havde et godt omdømme, og eventuelle akkrediteringer var også et plus. Min arbejdsgiver værdsætter MBA'er fra anerkendte universiteter. Derudover selve MBA-programmet meget vigtigt, at det indeholdt erhvervsøkonomiske faglige discipliner og fokus på general management. Økonomi og praktiske forhold spillede selvfølgelig også ind. For eksempel var det meget vigtigt for mig at kunne deltage aktivt på forelæsningerne og interagere med professorer og med studerende. Derudover noget som fleksibilitet var vigtigt, i det jeg allerede er leder i en multinational koncern, og jeg kan ikke se 2 år frem i tiden. Så derfor var det vigtigt, at jeg havde en option og en fleksibilitet i et eller andet omfang, hvis jeg skulle få brug for det. Det gjorde jeg ikke. Jeg gennemførte MBA'en på 2 år, men det var altid rart at have den her fleksibilitet. Hvis jeg skal give et par gode råd til fremtidige MBA-studerende, så vil det være centreret om 3 emner. Dels opbakning hjemme, dels opbakning på arbejdspladsen, og det med at skabe sig kreative, men gode studierutiner. Allerførst, MBA-uddannelsen er et krævende studie, og i den sammenhæng er det enormt vigtigt, at man sikrer sig, at der er fuld opbakning på hjemmefronten. Dernæst at sikre sig engagement og opbakning på sin arbejdsplads er værdifuldt, både i forhold til de projekter, der løbende er i uddannelsen, men også i forhold til den afhandling, som finder sted i egen virksomhed senere i processen. Og til sidst, at det at skabe gode og kreative arbejdsrutiner er essentielt, og specielt som MBA-studerende, hvor der både er tidsfaktoren, der spiller ind, men også det element, at det skal være rart at sætte sig og studere, sådan at det ikke bliver en større belastning end nødvendigt er.